Hej guys, og velkommen tilbage til min vlog. Ja, nu har I nok set at eller nu har I nok set titlen, min nye mikrofon eller min nye headset hedder det. Så tænker I nok sådan, hvordan ser du ud? Må vi se det? Nogle af jer kommer til at tænke sådan, jeg vil virkelig gerne se din headset, og nogle af jer bare sådan, jeg er skide glad. Men jeg laver bare den her video, fordi hvorfor ikke? Hvis nogen gerne vil se det, hvis nogen gerne vil se min headset, så må det gerne. Og hvis dem som ikke gider, så bare der være. Det ser så sådan her ud. Det er min nye headset. Den kostede like 550 eller noget. Det er virkelig billigt. Jeg har hørt at den burde være god. Det er derfor jeg købte den. Og ja, som vi kan se her. Altså, den er meget bedre end mine gamle, altså selve med ører. Prøv at se her, jeg har en gamle her. Det her er min gamle og min nye. Og lad os bare sige, at min gamle, den hedder Turtle Beach 11. Ja, den er, mikrofonen, den er virkelig, virkelig god. Den her med headset. Den her, den er sådan lidt sløret. Ja, den her kan du bare få, hvis du har et stort hoved, kan du bare gå sådan meget simpel på begge sider, selvfølgelig. Og så mikrofonen, det tager du bare ned og op og ned og op. Det har I nok set mig gjort før. Men den her, der er mikrofonen hernede. Den gemmer sig et eller andet sted her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men den gemmer sig her. Så trækker man bare ud, og så snakker man. Så, men jeg synes, at mikrofonen ikke er super god, den her. Så jeg ved ikke helt. Jeg synes, at de skal have lavet en bedre mikrofon til det her. Men designet er virkelig nice, og ja. Og jeg kan virkelig godt lide, når de lyser sådan, hvor de skifter farve, sådan en rainbow. Og hvis der er nogen af jer, der tænker sådan, kan man selv skifte farven og sådan noget? Ja, det kan man godt. Det er sådan et program på computer, som jeg viser jer lige om lidt. Jeg ved ikke så meget om den her, men jeg har nærmest lige købt den. Så ja, I skal nok høre den her lyd, lige så snart jeg optager med min computer, som jeg gør nu. Okay, sådan der. Så er jeg på min computer. Som I kan høre min stemme. Som I kan høre sådan, I kan nok høre forskellen på en gamle og en ny mikrofon. Indrøm, I må meget gerne indrømme, hvad I bedst kan lide ved mikrofonen. Altså, jeg synes, at den gamle headset mikrofonen, den er virkelig, virkelig god. Den er meget bedre end det her. Den her, det er sådan lidt, Men jeg havde også overvejet at købe sådan en stativ, hvor jeg kan have min mikrofon der. Men ja, nu skal jeg ikke snakke mere om mikrofonen. Nu skal jeg vise jer det program, som jeg gør sådan, at den mine ører, den lyser. Så det viser jeg jer nu. Så det program, det hedder SteelSeries Engine 3. Hvis I også har det samme headset som mig, så kan jeg installere det her. Det kan jeg bare google, eller skal jeg bare lægge et link ned i bunden. Og så burde I have det her frem. Så lige nu kan I se My Gear, Library og GameSense. Så vi starter med My Gear. Så der burde være det her. Det er selvfølgelig headset. Hvis I har en mus, så burde det også være nedunder, og hvis I har keyboard, burde det være nedunder igen. Men jeg har så kun headset, så jeg klikker på den, så burde der komme det her op. Så det her, det er der, hvor I selv kan lave sådan noget, hvor god lyden skal være, sådan, hvor meget skal man høre trommer, hvor meget skal man høre bass, hvor meget sådan kvaliteten af lyden og sådan noget. Det er virkelig nice. Så hvis I trykker her og trykker på new, og vent. Jeg tror ikke lige save. Så tryk på new, så burde der komme det her op. Og name, det er bare kald et eller andet, som I vil. For eksempel Ark, fordi jeg har et spil, der hedder Ark Survival Evolved. Okay, ved I hvad? Ark Survival Evolved, jeg kan slet ikke finde med filen. Så jeg laver det op til 7
Days to Die. Og så finder jeg 7 Days to Die, som jeg gør nu, fordi det fandt jeg lige før. Steam og Steam Apps og Common og 7 Days to Die, og så her 7 Days to Die, tryk Open. Og så burde der være Auto Launch with Applications, så burde der være 7 Days to Die logo der. Så kan jeg trykke på Save, og så burde der komme med 7 Days to Die der. Så kan I selv mixe lyden, altså hvor I skal køre 7 Days to Die, for at kunne høre hvordan lyden er og sådan noget. Så hvis I har to skærme, er det bedre, fordi på en anden skærm kan du have 7 Days to Die, og på den her skærm kan du have det her med mix, I don't know hvad det hedder. Men hvis I ikke selv vil prøve det her, så kan I trykke på presets. Så står der balance, performance og alle mulige ting. Hvis I vil høre musik, så er der også til noget musik. Og hvis I vil have balance, der er alt muligt her. Og voice. Ja. Men det må I så selv om. Jeg tager bare balance så. Og så her mic volume. Det er altså hvor højt din mikrofon skal være. Jeg ved ikke om den har ændret min mikrofon, fordi jeg har gået ind på sådan det. Nej, det ved jeg ikke. Nej, det har den nok ikke. Det ved jeg ikke. Men ja. Og så her, det er sådan, jeg ved ikke helt hvad det er. Bare lad være med at pille ved den. Og her, der kan I skifte farven. Så I trykker på den her røde ting. Og så kan jeg selv skifte farven til måske hvid eller noget. Som jeg viser jer nu. Som I kunne se, så blev den hvid. Så men I, hvis I vil have at det bliver sådan regnbue, som jeg sagde, så kan jeg trykke på her med FX og så på color switch. Så er det her valgmuligheder for hvilken slags regnbue I vil have. Så hvis I vil have orangeagtigt, så kan jeg bare trykke der. Og hvis I vil have sådan blå lilla-agtigt, så trykker jeg. Og hvis vi har sådan sort, og så bliver det rød, og så bliver det sort, så bliver det gul, så bliver det sort, så bliver det grøn, sådan, så tror jeg ikke der. Men hvis vi har rainbow, som jeg vil have, så tror jeg bare der. Som jeg viser jer nu. Det er så rainbow, og ja, den skifter farve, og selvfølgelig skifter den farve, når det er rainbow. Men ja. Så derefter tror jeg bare på close, hvis I gerne vil have rainbow. Og så er den på rainbow. Så når I spiller 7 Days to Die og har den her headset på, så er den på rainbow. Rainbow. Jo, det er rigtigt. Men ja, det er nu ved at have det på YouTube, fordi når jeg ser YouTube, der mixer jeg lidt tingene sammen. Og det sådan her ser min ud, når jeg ser YouTube, fordi jeg vil gerne have lyden sådan lidt bedre og sådan, ja. Og mikrofonen, det er lidt lige meget, fordi I snakker lige vel ikke. Så, og mine er på rainbow. Nej, mine er på den her. Så det, når I ser YouTube, så skifter min farve. Så. Men så lad os gå videre til næste step, I guess. Okay. Så I trykker på library. Og så kan I se her. 7 Days to Die. Så hvis I vil have mikrofonen på og sådan noget, så står der add a device. Så trykker på jeres headset. Boom. Så kommer jeres. Ja, yeah, by the way, grunden til det hedder CSGO, det er fordi jeg har lige slettet med 7 Days to Die, derfor. Men så burde der komme 7 Days to Die her. Så kan jeg sætte video, hvad det er for YouTube, så kommer YouTube. Ja, men ja. Så jeg slettede, fordi jeg skal ikke bruge det. Og så næste ting, det er i GameSense. Det er meget sjovt, fordi når jeg ved, det virker kun hvis til countet CSGO, Dota og Minecraft mod. Jeg tror, at de tre spil, det virker til. Jeg har ikke fundet ud af, hvordan man ellers kan gøre finde på nogle andre. Det tror jeg ikke, man kan. Jeg tror bare, det er de tre spil, man kan gøre det. Men som I kan se her, Game Events. I kan så vælge der virkelig sådan... hvad for noget I skal fokusere på, hvis I spiller CSGO, for eksempel skud ammo. Hvis I har fuld ammo, så er jeres headset på orange. Og hvis I får sådan lavere ammo, sådan for eksempel 10 ammo, eller 5 ammo, så kommer den ned på lidt mørkere farve.
Og det samme gælder round kills og money og... I kan også sætte none, så der ikke er noget på. Men jeg har health. Det er meget... Ja, det kan jeg virkelig godt lide. Og den måde, jeg har gjort det på, det er bare... Når man har fuld liv, så er man grøn, og så bliver man sådan lidt mere rød farve. Og effects, så kan I se her, color range. Jeg ved ikke helt, altså det her, det... Jeg vil ikke pille så meget ved det. Jeg ved ikke helt, hvad color range er. Men jeg tror bare, det skifter med det samme tid med orange, efter den er under 50% health. Ja. Det vil jeg så ikke have, fordi det kan jeg ikke lide. Single color, det er bare... det er bare én farve. Det er sådan lidt kedeligt, vil jeg sige, men... Ja, jeg ved ikke, hvad der bedst for jer. Så jeg har en dual color. Så den skifter sådan langsomt sådan... I det røde farve. Og ja, der er også en ting med her, der kan I... For eksempel, hvis I ikke vil have grøn og rød, sådan, åh, de kedelige farver. Så kan I trykke på det her sort og hvid, eller... Grøn, orange og rød, eller sådan en blanding af farverne. Jeg ved ikke, hvad er bedst for jer, men det her det er bedst for mig. Og flash at, det er når den her, når dem, når din headset lyser, betyder det, altså når du er på 10 health tilbage, 10% health tilbage, så lyser din headset lys. For at kunne gøre sådan, ja. Det vil jeg gerne have, fordi det er ret nice. Det er lidt ligesom, I don't know, et eller andet spil. Men I kan også sætte det på 80, så når jeg har 80 health, så lyser den. Men jeg sætter det bare på 10. Det er sådan almindeligt. Men hvis I ikke vil have, at det skal flash, så tryk det her. Så flasher den ikke. Så ja. Jeg håber, at I har lært noget af det her video. Jeg håber, I har forstået, hvad jeg siger og sådan noget. Men ellers skal I selv pille ved tingene. Jeg er ikke en person, der er sådan pro til at forklare ting. Det ved I nok allerede. Det må jeg meget huske. ja. Yeah. Men jeg synes, det er meget sjovt at lege med og pille med sådan nogle ting her. Det kan jeg virkelig godt lide, hvad det er. Okay. Men så ja, mange tak for at I så med i den her. Jeg ved ikke, det her det er en vlog, men jeg ved ikke, om jeg vil kalde det for tutorial. Jeg ved det ikke. Men så ja, mange tak for at I så med, og vi ses næste video med mig.